Jeg siger, det er godt for barnet, ikke? Kom så. Skyd ud i hoftebredt, ikke? Ud med armene. Og ned. Og kom så. Hvordan var jeres skoledag, Emma? Den var god. Godt, skat. Ja. Dejligt, at du er så god lidt i skolen. Ja, ja, ja. Har du haft nogle opgaver for i den her uge? Mm, det har jeg. Godt, skat. Har du fået dem lavet? Ja, ja. Jeg pjekker hele tiden. Godt, skat. Ja. Kom, så laver vi en ny. Jeg fik kage, Mac. Nej, fik du kage? Ja. Yeah. Fik kage? Rømmekage. Ej, tak godt. Ja, yeah, det gjorde det. Godt, skat. Jeg fik 10 i matematik i dag. Godt, skat. Hvordan gik det med badminton? Det gik også rigtig godt. Jeg spillede med Camilla, og træneren siger, at vi snart kan komme til DM. Nej, hvor er jeg stolt af dig, Nadia. Så bagefter, så er det VM. Og så er det OL. Du er sådan en lille stjernespiller. Så rart at se, at du bare springer ud af døren for at skynde dig afsted til noget, du elsker så meget. Hvordan går det med din sav? Den er også blevet meget bedre. Jeg hader badminton. Kom, skat. Vi skal lige have en til øvelse, så kan du få din kage bagefter, ikke? Jeg er sulten. Hvornår skal vi spise? Vi venter lige lidt mere. Så er jeg med. Så. Ej, hvor ser det godt ud, skat. Ja, velbekomme. Tak. Ej, den dufter også godt. Den her kylling har den aldrig været så tør. Det er sjovt, du er den eneste, der klager. Ej, alle kan spænde, den her kylling er tør. Børnene ville jo have sagt noget, hvis de synes, den var tør. De børn spiser hvad som helst. Jeg er ikke 5 år, de går sådan ned og siger fra. Hvad er det, så?
hele tiden. Jeg glæder mig også helt vildt. Det bliver så fedt. Det er også fordi, at altså, der er så meget aldersforskel. Ja, vi ved ikke, om det er pige eller en dreng. Nej, det skal bare være de bedste forbedre. Så fedt. Vi ved jo godt, at mor kun er blevet gravid for at redde ægteskabet. Hvad er der med Dorte? Jeg ved sgu da godt, som I er bare lige med mig. Det er hun sgu da ikke. Det kan jeg da høre i den måde, du snakker om hende på. Det er bare sådan, vi snakker på værkstedet. Jo, er det mere med værkstedet, som jeg sætter dig helt? Ja, åbenbart. Fordi vi har noget, vi gerne vil vise dig. Ej, så må du samme sig nu. Gør det ikke. Vi kan danse, for ikke danse. Ja, det var det ikke heller. Du skal jo ikke til spænding, hvis jeg noget her, altså. Det er helt roligt. Nej, jeg kender kvinder. Ej, du må da stoppe med det der fælde smiktid. Jeg kender også. Hvad dyr? Åbenbart ikke, vel? Jeg er en stor rækkefondsæk! Okay! Er det uden dødring? Jo, hun har! Du kan også være IKEA! Hvad skulle det være?